første omgang. Og så er den spændende kamp om verdensmesterskabet i mellemvægt begyndt. Det er Tom Box til højre. Tom Box er et af Danmarks største boksenavne nogensinde, og VM-kampen i 1972 i Idrætsparken i København mod Carlos Monzon fra Argentina er hans mest berømte kamp. Det er uhyre vigtigt, hvordan Tom Box kommer ind i kampen. Den regerende verdensmester i mellemvægt var dog for stor en mundfuld for den dengang 27-årige dansker, der blev stoppet i femte omgang. Tom Box kan ikke klare dette her. Tom Box søger ind. Han skubber som Kula Monzon. Der er 25 sekunder igen af omgangen. Og så er Tom Box i gulvet. Der er 15 sekunder. Han er oppe. Kampen er slut. Herre Gips har standset kampen. 8 år tidligere havde Tom Box sagt farvel til amatørkarrieren, som sluttede med en kvartfinale ved de olympiske lege i Tokyo i 1964. Og efter 4 år som professionel var han så klar til sin første titelkamp, opgøret om EM-titlen i letsværvægt mod den regerende europamester, tyskeren Lothar Stengel. Tom Box har 42 kampe og 42 sejre som professionel, Lothar Stengel kun 16. Jeg har aldrig trænet så meget, som jeg har gjort nu, og med både hensyn til sparring og konditionstræning, så og min selvtillid her inden for det sidste halvår, det har været med til, altså der. Så jeg er meget optimistisk før kampen i aften. Ja. Mellem 10 og 12.000 tilskuere en septemberaften følger Tom Box kamp om europamesterskabet i letsværvægt mod vesttyskeren Lothar Stengel. Tom Box var klasser bedre end Lothar Stengel og vandt kampen helt uden problemer. Allerede inden første omgang var forbi, kunne Tom Box kalde sig europamester for første gang. Og efter yderligere 5 sejre rykkede han i 1969 så ned i sin naturlige vægtklasse og blev europamester i mellemvægt. Det skete med en pointsejr over den argentinskfødte italiener Juan Carlos Duran. Det var Tom Boxes sejr nummer 49 i træk som professionel, og i de efterfølgende år var han en meget stor stjerne i Danmark. I 1970 led han så sit første nederlag mod den amerikanske veteran og tidligere verdensmester Emil Griffith. Og efter sit femte nederlag mod Carlos Monzon 72, erkendte han, at karrieren nok snart var ved at være forbi. Boksning er et meget hårdt håndværk, og det slider på en. Man skal ikke bokse for længe. Så jeg ved ikke, hvornår jeg holder op, men jeg har aldrig sat grænsen til 30 år, og der er jeg om 2 år. I marts 1974 boksede han sin sidste titelkamp, en kamp om europamesterskabet mod briten John Conti, og den var han faktisk tæt på at vinde. Han er gavt allerede i første omgang. Men desværre for Tom Box kom John Conti på benene igen, og i de efterfølgende omgange var det ham, der fik overtaget. Og da 7. omgang skulle i gang, var Tom Box ikke i stand til at bokse videre. 8 måneder senere boksede han sin karrieres sidste kamp.